Så hvis jeg vil lave binomial test i WordMath, her ind under WordMath selvfølgelig, der kom den, og så ind under test, vælger binomial test, og så åbnes der et ark hernede, og det er faktisk det samme som, hvad hedder det, binomial fordelingsarket, men vi kan bare over det faneblad hernede bundet, der hedder binomial test. Og så skal man indtaste sine, hvad hedder det, parametre, og hun har spurgt 1000 mennesker. Og i den gamle undersøgelse, der var der 35%, altså 0,35, som var for. Og her er det nye, og man har spurgt, der var der så 390 af dem, som, som var for. Så spørgsmålet er, om det har ændret sig. Det fandt jeg ud af, at det havde det. Vi skal vælge en dobbeltsidig test. Det er det altid i vores tilfælde. Og så skal vi vælge vores signifikansniveau der. Den er som default på 5%. Det er fint. Og vi kan se her, at de 390 ligger ude i den kritiske mængde. Så vi, hvad hedder det, vi skal forkaste den. Hypotesen altså om, at der er den samme opbakning, så hvad hedder det, tilslutningen til storcenter har altså ændret sig. Så det er sådan, I bruger, hvad hedder det, eller, ja, det er at lave en binomial test.